Denne her, den hedder sød stevia. Den er 300 gange sødere end sukker. Og så er der det særlige ved den, at det er altså 0 kalorier. Og det her er måske i virkeligheden den bedste måde at få bugt med fedmeepidemien på. Foreløbig er der afsat 2 hektarer her midt på Langeland på en af jorderne under Tranekær Slot. Men ambitionerne i Planteressourceforeningen Langeland er meget større. Planteressourcer, det er jo medicin, det er kosttilskud, og det er energi og planter til industrien. Og vores vision på den lange sigt, det er at lave et projekt, så vi har et viden- og formidlingscenter, som er et af de bedste i Europa omkring specialplanter. Det kan være guldvalmuen, som ikke er euforiserende som opiumsvalmuen, men stadig virker smertestillende. Og det, der kunne være interessant, det var i virkeligheden at måske tage kontakt til forsvaret og så høre, om det her ikke kunne være en plante, som man kunne arbejde med i forhold til genopretning i Afghanistan for eksempel. Eller denne Artemisia malurt, som kan erstatte kemoterapi i kræftbehandling. Man skal faktisk i gang med at lave kliniske forsøg i Tyskland, og det som er fordelen ved dem, det er, at der er ikke nogen bivirkninger. Langeland har et særligt godt klima til at dyrke specielle planter, og foreningen håber også at kunne skabe arbejdspladser med projektet. Det kunne være flot at se, at jeg skal til Langeland og forske lidt. Det vil være fantastisk. Det vil være en drøm for os. Og tipsmidlerne har støttet projektet med over 100.000 kroner fra Friluftsrådet. Det var de første penge, der overhovedet kom til projektet her. Det var fra tipsmidlerne. Det var der, og især til de første planter, vi skulle have gang i osv. Så det var da klart med til at give den optimisme og drive, der skulle til for, at vi kunne komme i gang med det. Så det har absolut været positivt for os.